Hej, det er Joachim fra Ascend Physio. Jeg går ud fra, at du er her på grund af, at du oplever smerter i skulderen eller problemer i skulderen, og du måske endnu ikke har fundet ud af, hvad årsagen til det er. Det forstår jeg egentlig godt. Skulderen er en af de mest komplekse led, som vi har i vores krop. Heri ligger der et hav af strukturer, både i og omkring skulderen, der kan have indflydelse på netop dine smerter. Så for at kunne genoptræne og behandle skulderen ordentligt, der er vi nødt til at forstå de mekanismer, der er medvirkende til netop dine specifikke symptomer. Hos Ascend Physio, der tilbyder jeg en gratis screening af din skulder, hvor vi gennemgår din nuværende situation og problematik. Jeg vil foretage en indledende undersøgelse, hvor vi prøver at grave lige et stik dybere og prøve at finde ud af, hvad årsagen egentlig er bagved, hvorfor det er, du oplever de her problematikker. Og så du også kan få klarhed om, hvorfor er det, at din skulder gør ondt, og hvad er det, der skal til for, at vi kan komme om på den anden side og få styr på det. Screening er helt gratis, den er helt uforpligtende. Du skal egentlig bare klikke på knappen hernede under, og så bruger du din tid, og så kigger vi på det sammen. Vi ses!